Hej til mig, velkommen til den her video. I dag skal vi taste det her. Vi har lavet det med sukker, og det er stenhårdt. Og vi har også lavet det med chokolade, men vi ved ikke, om det er blevet færdigt. Og vi spiser kun vindruerne, fordi jordbærne er ikke så gode endnu. Så ja, lad os tage vindruer. Og vi har også lavet med chokolade. Tre ting skål. Og jeg prøver lige at høre, hvad crispy det bliver. Og på min. 3 ting. Ej, jeg kan ikke tjekke min. Det var kun sukker. Jeg kan ikke lide det der sukker, der var på. Så jeg tænker faktisk bare, at jeg spiser det her jordbær. Nu når der ikke er så meget sukker på. Det ser så ikke sådan. Det er meget sådan fedtet. Fedtet. Der er ikke så meget sød. Ja. 3, 2, 1. Ja, det var mega koldt. Nu lige prøve her. Så er det fra den her video. Virkelig koldt, det var virkelig koldt. Så er det for den her video. Håber I subscriber og liker. Og ses i min næste video. Hej hej.